knækstyret, smal chassis, avanceret skærm, trækkraft. For mange år siden var der to østiske brødre, som immigrerede til USA. De købte en gård derovre og fandt egentlig ud af, at de skulle bygge sig selv en traktor, for der var ikke rigtig noget derovre, der passede ind i deres kram. Så i 1957, der byggede de den første traktor selv hjemme på gården. Og det var sådan set den, der var grundlæggeren for mærket, som vi kender i dag. Det er naturligvis det kendte Steiger-mærke, som nu er i KCH's hænder. Og i den her udgave Power Gear skal vi ud og rulle med en helt ny model af Steigeren. Den er faktisk så ny, at det er første gang i hele Europa, at der er nogen, der får lov til at teste den. Så det bliver spændende at se, hvad den kan. Men nu skal vi ud og køre med den. Med en spidseffekt på 500 hestekræfter skal der meget til, før den nye Steiger 450 må give op. Motoren herude foran, den yder 457 hestekræfter, og max-effekten med boost, den runder lige nøjagtigt 500 hestekræfter, 501 hestekræfter. Nyt på serien her, det er de nye motorer, og det er noget, der er noget spark i. Herude foran ligger der en 12,9 liters Fiat Powertrain motor. Og sammen med de nye motorer her, der er altså fuldt SCR-teknologien, det vil sige en katalysator og tilsætning af AdBlue. Kombinationen af et smalt chassis og en traditionel hjulmontering gør, at maskinen må køre på vejen med et arbejdsredskab til og fra mark. Det lidt specielle ved testeksemplaret, vi kører med i dag, er, at den er udstyret med traditionel hjulmontering. Normalt så ser vi Steigerne herhjemme med, i quadtrack-udgaver, altså med bælter på. Der kører kun en ganske lille håndfuld af dem i juleudgaver. Det nye er selvfølgelig ikke dækkende på traktorserien her. Det er til gengæld multicontroller-armlænet, som har fundet vej til Steiger-serien her. Det er armlænet, som vi kender fra Puma CVX, og som også kommer i de små Pumaer og i de nye Magnum-serier, som kommer til landet næste år. Det gør jo egentlig, at man har den samme armlæn, eller i hvert fald kan få det samme armlæn, i traktoren ned fra godt 100 hestekræfter, og så op til topmodellen i Steiger-serien her på 670 hestekræfter. Der, hvor multicontroller armlæn adskiller sig en smule fra Puma-serien, det er den lille klap, der kommer på her, som gør, at man har hænderne til at ligge lidt bedre her. Desuden er det nogle lidt andre knapper, og jeg kan lige så godt sige, at traktoren, vi tester her, er som sagt en prototype, og det gør, at de her tre knapper med tallene på, og det samme med de tre knapper hernede, vil ikke være noget, vi kommer til at se herhjemme. Udover det, så er meget, mange af tasterne lige det, vi kender fra Puma-serien. Forautomatikken, forprogrammering af nogle omdrejninger, vi har noget autovej og noget automark på, og vi har spæring af differentialspæring af den forreste og den bagerste aksel. Udover det, så mangler der selvfølgelig knappen til firehjulstrækker. På den store røde kæmpe her, der trækker alle fire hjul hele tiden. Og der er selvfølgelig også sådan noget som forakselaffjedring. Det er heller ikke på den her. Traktoren her, den er typisk amerikansk på mange områder. Udsynet foran til, det er ikke sådan noget at råbe hurra for. Men det er som om, at amerikanerne har det sådan lidt, jamen hvad kan stoppe traktoren her foran? Fordi vi kan jo køre fremad i en halv eller en hel time, inden vi vender på de store marker. Sådan er det ikke helt herovre i Europa, så jeg må sige, at minuset lidt her ved traktoren, det er udsynet forhold til. A-stolpen her tager selvfølgelig en del udsyn. Den er faktisk rigtig dyb. Der er et håndtag her, og længere ude kommer udstødningen, som også tager udsyn. På venstre side er der også en stolpe, og så har vi luftindtaget ude på venstre side. Så alt i alt så gør det egentlig, at man føler, at man har et lidt indskrænket udsyn foran til. Til gengæld så er udsynet jo bagud rigtig, rigtig godt fra siderne og bagud. Der er masser af oversigt, kan man sige, heroppe fra styrehuset, til at se ud over de store redskaber, man kører bagmed. På de nye modeller af Steiger er det også blevet sådan, at man har redesignet brændstoftanken, så nu er det faktisk muligt at se trækket ude bag på traktoren, og det er et rigtig stort plus. Der er lang vej op i kabinen, men til gengæld døren åbnes rigtig godt op, så det er fin plads til at komme ind. Og det er værd at tage vejen ind i kabinen, fordi når det gælder komfort, så er der gjort noget for chaufføren heroppe i den store røde kæmpe.
Lydniveauet er et lille minus. Til gengæld, så noget af det, der er rigtig godt, det er indstillingen af rattet. Det er noget af det, der kigger meget efter. For på traktoren her er det en pedal. Og når man træder pedalen ned, kan man hurtigt vippe rattet ned, og man kan sågar trække i ratstammen her. Så det er hurtigt, når man skal ud af traktoren, træde på pedalen, stige ud. Skal man ind igen, jamen hurtigt ind, træde på pedalen, og så er vi klar til at køre. Det er altså lidt af en fornøjelse at køre stærk af traktoren her. Med GPS på, jamen, så er det bare tryk på knappen, og så kører vi. Det der med, at der ikke er hestekræfter nok, det kommer vi ikke lige ud for her i hvert fald. Selvom vi har en 8,2 meter Vetterstad Carrier hav bagefter os, så skal der altså meget til for at presse traktoren her. Det er sådan, at den nye serie af Steiger traktorer, de faktisk får affjedring af kabinen. Det er ikke noget, man har set før. Men lige præcis på det her eksemplar, fordi det er en prototype, så er der altså ikke bygget kabineaffjedring på endnu. Men jeg har lidt på fornemmelsen, at fordi traktoren er udstyret med traditionel hjulmontering, så affjeder det lidt bedre, end bælter gør. I hvert fald, hvis vi snakker om at køre på landevej med den, så giver hjulene en lidt bedre affjedring. Til gengæld så er det jo det, at bælterne de nok giver bedre trækkraft for bedre plads. Steiger-serien fås i 6 forskellige modeller. De 3 mindste modeller er det, man kalder en såkaldt roadcrop-udgave. Og det er altså ikke en smal, sporet traktor til at køre i vinmarkerne med. Det er sådan, at de mindste udgaver her, hvor 450'erne er den største, de har et smallere chassis. Og når den er udstyret med traditionel hjulmontering som protesteksemplaret her, så gør det faktisk, at man i Danmark kan få indregistreret den som et motorredskab, fordi den ikke er bredere end 330. Og det betyder, at man kan køre på landevejen med den med et redskab til at fremare. De 3 største modeller har et bredere chassis og kan også udstyres med bælter, og det kan de smallere her sådan set også. Men bælterne har altså ikke dispensation til at køre på landevejen herhjemme, som det er lige nu. Det er noget, KCIH arbejder på at få en dispensation til. Steiger er en ægte amerikaner på både godt og ondt. Den har for eksempel ikke nogen speeder, men hvorfor skulle man også have sådan en, når man har en knap, der kan gøre arbejdet? Traktoren her, den har en fiks lille detalje. Der sidder en knap i bunden, og når jeg trykker knappen ned, så tager den omdrejning af traktoren. Så hvis jeg for eksempel kører 1500 omdrejninger, når jeg arbejder med mit redskab her i jorden, trykker jeg bare knappen ned, når jeg kommer til forageren. Så vender jeg rundt ved lavere omdrejninger, og så er jeg klar til at trykke knappen igen, og så giver den gas, når jeg skal have redskabet i jorden. Den detalje har vi også, eller kender vi også, i multicontrollerarmen, hvor man kan have mulighed for at indprogrammere 2 forskellige omdrejningshastigheder. Og på joysticket kan man så klikke eller vælge mellem de 2 foruddefinerede omdrejninger. Men jeg synes egentlig, at pedalen nede i bunden, eller knappen nede i bunden, fungerer godt, fordi så har jeg altid min hånd fri til at betjene de hydrauliske funktioner, når jeg vender i forager. Ganske kort om skærmen her. Den ligner jo noget, vi kender eller har set før. Og det er det selvfølgelig også, fordi selvom det er en AFS 700-skærm, så er selve brugerinterfacet stadigvæk det samme som på 300- og 600-serien. Og det gør, at man ikke farer vild som ny bruger af en 700-skærm. Hvis man bare har prøvet nogle af de andre skærmterminaler fra KCIH, så kan man altså også finde ud af at bruge den her. Den har dog et par ekstra nye funktioner. Og en af dem det er, at man nu har mulighed for at vælge mellem alle informationer herover, man vil lægge ind. Det er sådan, at man kan skifte de forskellige informationer ud her, hvad man har til at lægge. Førhen der var det sådan, at man kun havde begrænset antal forskellige informationer at lægge ind her. Men nu kan man altså frit vælge stort set, hvad man vil lægge ind herover. 700-skærmen i forhold til 600-skærmen har også den funktion, at man nu kan lægge en videofunktion ind. Hvis jeg har min Run 1-skærm, går ind og klikker, så kan jeg altså bladre ned, og så kan jeg altså lægge min video ind her. Det betyder, at hvis jeg har et kamera på traktoren, hvad jeg ikke har her, og det er derfor, den står og blinker hernede,
så får jeg altså kameraet vist over på den her skærm. Videoindgangen har ikke været mulig før nu på 600-serien. Den samme videoafgang herovre, jamen den kan jeg altså få lagt ind herover også, hvis jeg vælger det. Jeg går op i min toolbox, så vælger jeg min left area, som er det område herover, og så går jeg bare ind og vælger herinde, blader ned, og tager min video. 1x2. Jeg kan også vælge at sige 1x1, så fylder den kun det der. Så har jeg et lille miniature videokamera-billede. Der, hvor der er sket ændringer, det er selvfølgelig ind under maskinen, eller ind i maskinen, og lad os kigge ind i motorrummet en gang. Det er for øvrigt også ændret. Nu åbner man motorhjelmen ude foran, og så tipper den den her vej op. Før var det sådan, at man tippede hele klappen op den modsatte vej. Herinde under ligger den nye FPT Fiat Powertrain motor, og det er sådan set en af de væsentlige nyheder i traktoren. Med motoren her, der følger SR-teknologi, det vil sige, der skal AdBlue på, og det er den måde, Case vil leve op til de nye emissionskrav. Vi skal selvfølgelig kigge lidt på, hvordan man skiller køleren ad, og det er køler i den store størrelse på stegertraktoren her, men det gør det sådan set ikke sværere. To splitter ud, og så kan man hive i den yderste kølerpakke her, tip den ned, og så er der mildt sagt masser af plads til at rengøre kølerne med. Lidt om kølerpakken her. Jamen, køler til aircondition, køler til hydraulik, køleren til motoren, og øverst har vi intercooleren. Stegertraktoren her, den er stor både i effekt og også i størrelsen. Men den knækstyrt kæmpe her, den er altså super nem at komme rundt med, takket være knæklæden herinde. Det er også herinde, man laver lidt af den daglige service. Skueglas til hydraulikolien. Længere inde bagved herinde, som vi ikke lige kan se, sidder skueglasset til transmissionsolie på traktoren. Det er også heroppe en blå, det blå låg, vi har vores AdBlue påfyldningsstus. Og det er selvfølgelig en nødvendighed på grund af den SCR-teknologi, som Case ligger for dagen for at opfylde de nyeste krav. Der er både en påfyldningsstus herom og om på højre side af traktoren, som vi lige skal må se. Her inde under skærmen, som man egentlig fint kommer ind til bare ved at hive en split ud, der har vi også vores batterier fint tilgængelige. Der er en hovedafbryder, dum til sprinklervæske også til at komme til, og nederst dernede har vi hydraulikfilter. Så man kan sige, det er en stor traktor, men tingene er gjort lidt tilgængelige for brugeren, når den skal servicere traktoren her. En af de daglige servicetjek på traktoren er selvfølgelig også motoroliestanden. Det foregår herinde, og det betyder altså, at man skal have motorhjelmen åbnet op for at komme ind og tjekke olien. Det er ikke så slemt lige for at åbne hjelmen op der, men det kan altså være lidt besværligt at få oliepinden, ikke så meget få oliepinden ud, men lige at få den proppet rigtigt ind igen, uden at den bøjer i pinden og få den rigtig stukket ned i oliesumpen. Heromme bag på stegen af traktoren er der masser af plads. Det er især en god idé, når det gælder på at sætte slangerne på, de hydrauliske koblinger herinde. Der er fin med plads til at sætte dem i og tage dem ud, og der er fin beslag på til at lukke for skidt derind, som ikke går imod koblinger herinde. Det eneste, man lige kunne sige, der mange, det var, at man skulle måske lige have et nummer på, så man vidste, hvilket udtag herom bagpå, der var til hvad inde i kabinen. Du tænker sikkert, hvad nu hvis man sætter sig fast med sådan en kæmpe her? Det er der heldigvis rådet bod på den nye serie Stegertraktor. KSIH har været så forudseende, kan man sige, eller i hvert fald i nødstilfælde, hvis det uheld skulle være ude, og montere en ordentlig mobbedring af en stålvejer på traktoren. Stålvejeren går faktisk helt ind og har ved i midtersektionen og helt hen i bagenden i enden af trækket. Så hvis man sidder fast, så skulle der være nok at hive i, og jeg ved ikke, om KSIH ligefrem garanterer, at vejeren ikke springer, men jeg tør i hvert fald godt at garantere, at der skal hives noget til, før den her vejer den går til. Det er tid til at runde af efter 2 dage i selskab med den røde kæmpe her, og jeg kan i hvert fald sige, at det har været et godt bekendtskab, men det er også et bekendtskab, der koster nogle penge. Traktoren her, den henvender sig selvfølgelig til dem, som virkelig har brug for masser af hestekræfter.
Prisen på dyret her ligger på den anden side af 2 millioner. Så man skal have brug for de mange hestekræfter, og man skal have brug for den tyngde og den ballast, som en stor knækstyret traktor den kan give.